Sådan. Er det dejligt? Mere? Vi valgte at deltage, fordi jeg synes, det var rigtig fedt, at vi fik muligheden for at få noget viden og blive bedst muligt rustet til at blive den her nye familie, som vi er blevet. Få mulighed for at møde nogen og være sammen med nogen, som er lidt i samme båd, som også er samme sted i livet, som vi er. Jamen, familieværksætterne som forløb til førstegangsforældre, det løfter alle forældre. Det, at der er mange emner på familieværksætterne, gør jo, at de bliver klædt på inden for måske alle de områder, man kan tænke, der kan være vigtigt at få viden om, når man er forælder for første gang. Og de temaer og de emner, der har været, så har vi kunne bruge det til at tale om bagefter og finde ud af, hvad er vigtigt i vores familie. Og hvordan vil vi bruge det her? Det er godt, at der er en styring på, for eksempel. Fordi det er jo en tirsdag eftermiddag, og man kommer direkte fra arbejde nærmest. Og så er det godt, der er noget struktur på, sådan at man ved, nu går vi igennem det her, det her og det her. Så det synes jeg, det giver rigtig god mening. Vi har også talt om, at det er rigtig godt, der er nogle emner, fordi ellers kunne det måske nemt ind i kaffeslapperas. Og det er også skidehyggeligt, det er slet ikke det. Men det er bare rigtig fint, at der er et emne, fordi så har vi også noget at mødes om, og vi har noget at snakke om bagefter. Og det ville vi ikke kunne, hvis det kun var mig, der havde hørt det. I hvert fald ikke på samme måde. Så det har betydet rigtig meget for mig. Og så er det jo bare dejligt at være sammen. I konceptet er der jo mulighed for, at partneren, ofte er det jo en far, også er inddraget. Og det har vi gerne villet som sundhedsplejersker i rigtig mange år kunne gøre mere ud af, og også været efterspurgt. Jeg har haft nogle andre fædre at vende nogle ting med. Fordi det er jo normalvis, så er det ikke. Så sker det ikke. Altså, så er det, hvis man har en kammerat eller et eller andet, der har været i samme situation, og måske ikke lige er det på nuværende tidspunkt og sådan noget. Det kan være svært at komme på banen som far, man er på arbejde, og der er en mor, som kender barnet noget bedre. Og det at blive sat i en gruppe af andre fædre og få lov at udveksle nogle spørgsmål, har jeg oplevet, at de sætter stor pris på. Så stor pris, at når de først kommer i gang, så har de faktisk slet ikke lyst til at stoppe igen. Og det fortæller jo noget om, hvor vigtigt det er, at der er en mulighed og en basis for, at fædrene får lov at udveksle oplevelser og bekymringer med andre, som vi jo i overvis har haft et tilbud til møderne med mødergrupper. Vi har et rigtig godt sammenhold i gruppen, og jeg tror, fordi vi har mødt hinanden inden fødslen, så er der en eller anden tryghed i gruppen, som man måske ellers ikke ville have haft. Vi vidste jo ikke præcis, hvad det var, vi gik ind til, andet end at der var noget netværk i det og så videre. Det tænkte vi, det var en god idé. Nu hvor vi er godt i gang, så vil jeg helt klart anbefale det. Især som førstegangsforældre. Fordi man får altså rigtig mange informationer, som er rigtig, rigtig brugbare.